Ja, så kan du være der også. Hvad så, man? Ja, så er turen altså startet. Tæller ikke turen mod Jylland og Fyn er startet i dag. Og vi er lige blevet hentet af bussen. Daniel? Hvad siger du til bussen? Kan du lide det? Fed. Er det stor nok til dig? Vi har en bus med 12 sovepladser i. Vi bliver kun 9, så vi har 3, så vi kan flyde al vores ravelse ind i. Og så i morgen, så står den på show i Næstved. Det glæder vi os til, og så kommer vi ellers til Odense og Aarhus og Aalborg. Vejle, Sønderborg og Esbjerg. Så Esbjerg. Herning. Og Herning også, det glæder vi os simpelthen meget til. Men for nu skal vi lige ud og hente vores lydteknikere. Og så skal vi bare på tur, man. Så er vi ellers landet i Næstved. Det er faktisk et af de allerstørste steder på turen med næsten... Stefan, var det 475? Cirka ja. 475 pladser. Men jeg har lige været i bad, som I ser, jeg er ved at sætte håret. Det er en ongoing process, det er ikke sat endnu, men det kommer til at blive sindssygt til showet selvfølgelig. Men hele crewet er i gang med at stille scenen op. Jeg prøver at vise jer en gang her. Det der for eksempel, det er Stefan. Han har en meget vigtig opgave lige nu. Det her det er Lars fra Surmania. Ja. Han elsker at være med på videoerne. Og så kommer der til at være mennesker i hele den her sal her. Det er nede på gulvet, det der. Så har vi op her, hvor jeg sidder. Oh yeah. Og så har vi scenen dernede. Det bliver crazy. Vi glæder os helt meget. Men lige nu venter jeg bare på håret. Det tørre, så jeg kan sætte det. Og så skal hele crewet have sat hele scenen op. Og så skal vi ellers bare i gang. Og lige så snart vi er færdige med showet her, kører vi direkte til Odense, hvor vi har vores næste show. Hvor der også kommer helt sindssygt mange. Så det bliver en tæt pakket dag. Men må ikke vi når det hele. Med Næstved. Første show på vores Jyllands tur. Det hedder jeg løgn. Kom Kinevand, gør det. Yes. Så nu 4-0 til Kom Kine i hvert fald. Nu er vi vej til Odense. Ja, stram program, men vi håber, vi når det. Ses Odense lige om lidt. Så er vi i Odense. Maja, er du klar? Yeah. Skal jeg lige vise dem scenen? Jeg tror lige, vi skal vise dem scenen. Det er altså en okay stor scene, skulle jeg lige hilse at sige. Den er ikke udsolgt. Der er plads til... Var det 1200, der var plads til, Lars? 1200. Så mange billetter har vi dog ikke solgt. Der kommer stadig 500 mennesker og ser os. Tæller ikke i Odense i dag. Wow. Af første dag ellers overstået. Så det er lidt en update inden fra turbussen af, fordi vi er lige nu på vej mod Esbjerg, hvor vi har show i morgen. Det har været en lang dag. Vi startede i Næstved, og så havde vi et mega godt show der. Det var vildt fedt, og så tog vi videre til Odense, hvor vi havde et awesome show der også. Det gik virkelig, virkelig godt. Tak til alle jer, der mødte op. Det har været virkelig fedt, men også virkelig, virkelig hårdt. Og efter showet, så kom Robin Samse og Lasse Vestergaard og kiggede forbi, og så hang vi ud i turbussen. Så jeg fik ikke rigtig vlogget så meget. Men så det her det er lige en statusopdatering. Vi er på vej videre, og nu kommer der bare en hel masse shows mere. Og det skal nok blive mega sæt, men lige nu der er altså på vej i seng. Det her jeg sover. Der er ikke meget plads. Så sover de andre dernede af. Og så kan man trække for her, så de kan kigge ind. Og det der, det er udsigten. Der er ikke meget at se på. Det er butteravne mørkt. Esbjerg. Så er Jonathan, vores kontaktperson her ved Esbjerg Musikhus, inviteret sig op på taget af den store scene. Det er ret voldsomt. Jeg er en lille smule højdeskræk, så det var svært at komme herop. Men prøv at se den her udsigt.
ser lidt lille ud. Så vi helt deroppe. Oh yeah. Og så er vi i Aarhus. Så er vi i Aarhus. To udsolgte shows i dag. Jeg lige vise jer salen. Jeg vandt. Jeg vandt, Charlie. Anders, bussen brænder. Du skynd dig. Lars, er der der råder her også? Så meget. Nej. Har du set det her? Hvad sker der? Hvad bor der? Det er mig. I dag har vi to shows i Herning og i Aalborg, og vi er helt vildt travlt med at komme fra Herning til Aalborg, når vi er færdige. Vi håber, vi når det. Hvad ikke andet, så er vi i Herning nu. Det er helt vildt gråt. Jeg ved, hvad Stefan skal. Det der, det er turmorgen med. Det der, det er Stefan. Han er ikke turmorgen. Anders, Simon. Og jeg er mega træt. Daniel, du skal op nu? Det gør man jo. Frispark. Daniel, du skal op? Man er helt overkørt her til morgen. Men så er vi ellers fremme i Herning. Det var så Herning. Den største scene på hele turen. Der så flere billetter end Bremen. Det er kommet som en overraskelse for os. Men jeg ved ikke hvorfor, de er vilde med os i Herning, og det bliver helt sindssygt. I dag bliver den travleste og hårdeste dag på hele turen, for vi har Herning kl. 11, og så skal vi være i Aalborg, hvor vi har nyt show kl. 18. Og det lyder måske som om, vi har meget tid, men det tager 2 timer at køre i bussen, og vi har virkelig ikke særlig meget tid. For vi skal også bruge timer sådan noget på at sætte op inden, og vi bruger timer på at give autografer og selfies til folk bagefter. Så det bliver årets travleste dag, det vil godt sige. Årets travleste dag. Hvad skulle du sige? Elin vandt årets travleste dag på turen. Det er ikke engang begyndt endnu. Men det står på tavlen, det er. Klokken den er nu 08:16. Det er meget tidligt for Elin Gaming. Ja, det er faktisk lidt tidligt. Så mens man sidder og ser tæller ikke nede på den store scene, ikke også? Så kan man jo lige nyde sin medbragte røde bøffer og alt muligt andet på sit bord, som man har. Så det skal man jo godt have. Wow. Fine forhold i Herning. Sådan, mander. Så er vi færdige, Herning, og så sætter vi kuren mod Aalborg! Aalborg, ja. Det er ikke fordi, jeg glemte det overhovedet, ikke? Det skulle bare ham til at sige noget. Aalborg. Skal til Aalborg. Det er altså sådan, Jylland ser ud. Og så er vi i Aalborg. Så er der kun et kvarter, til vi går på i Aalborg, og den her sal, den er vild. Kan I prøve at se, om jeg kan vise jer den? Jeg tror ikke, det bliver sindssygt. Jeg kan næsten ikke vente. Så er vi færdige i Aalborg. Elin sidder derovre. Laver som sædvanligt ikke noget. Jeg kan huske det. Ja. Nu holder Lars lige noget tale lige om lidt, og så sætter vi kursen mod Vejle. Og så skal vi snart hjem også endda. Så er vi altså i Sønderborg. Bussen kan lige være der.
Okay, lad os håbe, den ikke er ulovligt parkeret, fordi de er altså på duberne hernede. Men Sønderborg er turens sidste sted og turens mindste sted. Det bliver super hyggeligt, men jeg glæder mig ærligt talt også til at komme hjem og ligge i min egen seng. Skal jeg ikke vise jer, hvordan scenen her i Sønderborg Hus ser ud? Ja, så laver det ingenting igen. Nu har vi det på film. Hej, kom Kine. Hej, kom Kines vlog. Hej, det godt. Skal jeg ikke have Anders med? Ingen Anders. Jeg tror lige nu, vi har sat stole op til... Nu siger vi ikke også. Nogen har sat stole op til 220 mennesker her i Sønderborg Hus. Ja. Der er 160 på gulvet resten af det her. Oppe? Ja. Der er sådan nogle deroppe. Jesus Christ. Okay, så 100... Ja. Så vi bliver 220 eller sådan noget her. Det bliver noget af et show, kan jeg godt love jer for. Lars, må vi fyre konfettikanonen her? Det vil jeg faktisk. Det vil vi rigtig gerne. Tak. Vi skal have testet, hvor vi kan stå hen. Den er meget lem, den der. Ja. Du kan bare lægge dig sådan her. Ja. Så bliver det ligge ned i showet den her. Velkommen til Tæller til Læs. Vi, det er vores sidste show. Vi er lidt trætte, så vi ligger ned i dag. Hvor mange synes det talte, der Alien vandt? Jeg kan ikke se det. Jeg kan ikke se nogen glow sticks overhovedet. Jeg har stadig ikke nogen glow sticks. Vi bruger maskinen. Sådan. Kører den skis i Tæller til Læs. Jeg er træt af den, det er lidt. Ja, jeg er træt af den mest kvæste. I dag er virkelig den dag, hvor jeg er mest kvæste. Ja. Den er virkelig meget. Jeg tror faktisk, jeg var lignende træt. Allerførste show i Hillerød. Vi ligger bare på scenen og er mega beskidt her. Nej, nej. Så det var, der er 2 timer til show. Det er 21.8. Det er modtaget. Det gør jeg ikke. Jeg kan ikke blive fed. Ej! Okay, 75. Der er kun grønne. Der er måske en enkelt grøn dernede, der gerne giver rejse. Jeg kan se 3 røde, eller sådan. Så det er klar. Ja! Så væk, ja! Vi er færdige i Sønderborg nu. Sidste show er overstået. Folk er meget glade. Woo! Men det gik helt rigtig godt. Nu har vi bare 5 timers bustur foran os hjem. Når de lige er færdige med at løfte alt det tunge, selvfølgelig. Og så er der bare hjem til København. Og så er der blevet meget vagt. Hold lige, stop af en gang. Så skal der bare pakkes ud og vaskes tøj. Jeg tror egentlig bare gerne, jeg vil sige tak til alle jer, der mødte op til Tæller Tæller Ikke. Jeg håber, I kunne lide showet. Vores indtryk er, at I kunne rigtig, rigtig godt lide det, og det er vi super, super glade og taknemmelige for. Så tak til alle jer, som dukker op til de her ting, og som gør det muligt for os at lave det her. Fordi da jeg startede med YouTube, der er ærligt talt aldrig nogensinde regnet med, at det skulle blive stort, eller at jeg på noget tidspunkt skulle stå på nogle ret store scener rundt omkring i landet foran, der er, jeg tror, der er kommet ja, 5.000 til vores liveshow til os eller ikke. Så tusind tak for det. Det er jeg super, super glad for, det ved jeg også, Daniel er super taknemmelig og glad for. Men jeg er hjemme igen, så nu kører vi bare videre, skal vi ikke? For i morgen af, så kommer videoen bare som de plejer. Der kommer Roblox i morgen, så kommer der Border Officer, så kommer der Ark, der kommer mere Garden Flipper, der kommer alt muligt. Vi fortsætter, der kommer Rescue HQ, der kommer mere af det hele nu. Jeg er tilbage igen. Det hele kører, som det plejer, som det er gjort hele tiden. Første gang, jeg holdt en lille pause, der har været meget grænseoverskridende, men tusind tak, fordi I er blevet på kanalen. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Nu kører vi bare videre, ikke også? Og så næste år, så laver vi et nyt liveshow, der bliver endnu federe end Tæller Tæller Ikke. Og så ses vi bare der.